volde her, Christine. Udvendige side. Udvendige side. Udvendige side. Ikke også? Har flere skænkelvigninger, Charlotte, og så hånden mere op på højkant. Og selvom du rider ind i skænkelvigningen, så bliv ved med at have en lille smule frem- og tilbageridning, ikke? Nydelig. Så rider du en lille smule fremad, ikke? Også så du har lidt fremaddrift igen, du kan ride en halv parade tilbage på. Charlotte, du tænker for meget til siden. Så taber du din fremadsøgning, og så får du bøjet ham for meget i en indvendig side. Fint, Christine. Så laver du anspring til galop, og du arbejder samme måde. Sidder ned i sædet, har kontakt udvendig side. Rid ham lidt op i hånden her en gang, Charlotte. Der. Når du har fornemmelsen af, at han suger hånden, bidet og tøjlen. Udvendig, Christine. Holder kontakt, støtter udvendig. Holder kontakt, støtter udvendig. Udvendig, udvendig, udvendig. Der, ikke også? Og udvendig bliver ved med at holde en kontakt hele tiden. Tænk frem, Charlotte. Tænk frem, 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 frem. Du skal ikke gå så meget til siden, du skal mere frem. Og så ride ham over til siden. Nej, men han bøjer for meget. Det er det korte og det lange. Så kan det godt være, at du ikke stiller ham for meget, men han bøjer hovedet alt for meget. Og så smutter han ud af udvendig skulder, og så hænger han bag. Og det er det, som jeg siger, så må du rette ham lidt op. Og din bedste hjælper for at få lige udretning i hesten, det er din fremaddrift bagfra. Så derfor så skal du ikke tænke så meget til siden, så skal du tænke fremad. Og med? Udvendig, Christine. For den venstre hånd, indvendige hånd, ind og røre halsen, og så tænk udvendigt. Du har nogle sindssygt fine momenter. Tænk langt, tænk helt ned til V, helt ned til skraldespanden-agtigt. Sådan. Og så når han går i hånden, Charlotte, så laver du en indvirkning, en halv parade, og så slapper du af. Sidder og pille lidt udvendigt også, Christine. Udvendig, indvendig, løsne. Der. Udvendig. Så du ikke drejer ham ind over midten ved bare at trække i indvendige tøjle. Og med. Der er han fin. Der er han perfekt. Lige der. Ruller du i udvendig, inden du tager på indvendig. Og løsner. Rigtig, Charlotte. Sådan. Og med. Meget bedre. Du må ikke lave dem ret stejle. Så skiller han ad for dig. Lige nøjagtigt der, Christine. Og med. Bravo. Og nu er han heller ikke stærk. Nej. Og det er fordi, nu får du sluppet. Nu tager du i system, i stedet for at tage i vildelse. Bravo. Meget, meget fin. Og ved du hvad det gode af det hele er? Rideland, han har det sgu på video. Du skal bare huske at smile, så bliver det tosset godt. Fremad, Mikkelsen! Det er da fordi, du starter med at bøje alt for meget til siden. Du glemmer selv at tænke frem ved det, du starter.